Mor, kan du læse en gang til, hvad man skal have? Kan du hjælpe? Og så er der sådan en der, hvor man kan få de her kugler til at... Kom herop med spilleregler og næste. Prøv at se her med Emil. Jeg har ikke spillereglerne. Prøv at se her. Kom på æsken her. Ja, jeg skal se, det er sådan en putte hul i. Fordi de kan jo ikke gå ned i alle sammen. I den der, den skal ned i den der. I den er grøn. Prøv at se, den skal ned i der. Og så den der. Hvor skal den hen? Den skal ned i den der. Og hvordan får vi fat i den, du? Så kan man bruge den der som slå på trommer. Og den her, den kan gå ned der. Se. Hov. Og hvor går den der hen? Prøv at se den der. Det er et hjerte. Det går ned der. Vi er lige bare gå på fingrene der. Den kan gå ind der. Og den der kan gå ind der.